hedder Signe Bo, jeg er 20 år gammel, og jeg kommer fra Aalborg. Jeg er lige blevet optaget på Economics and Business Administration ved Aalborg Universitet. Jeg er meget fascineret af løsninger og menneskets måde at finde løsninger på forskellige problemer. Derfor kan jeg i min fritid rigtig godt lide at læse bøger eller se YouTube-klip under samme emne. Mine stærkeste sider må være at finde i mine svagheder og fejl. Hermed sagt den måde, jeg prøver at kompensere for dem på. Endvidere besidder et stort omsorgsgen, og det betyder alverden for mig at udvise næstekærlighed over for mine medmennesker. Jeg er et godt forbillede for andre, fordi jeg er ikke bange for at lave fejl eller komme ned med nakken, da jeg er erfaret, at lige meget hvor sort det end ser ud, så er der altid en lysere fremtid forude, hvis man er villig til at kæmpe for det. Det vil være en kæmpe ære og fornøjelse for mig at vinde Miss Danmark 2015. Jeg er en pige med en masse livsenergi, der tror på det bedste i os mennesker. Derfor vil det være en kæmpe ære for mig at få lov til at repræsentere Danmark i Kina til Miss World 2015.